Goddag, mit navn det er Tue Lindblad, og jeg kommer fra styrketræningsprogram.dk. Først og fremmest tusind tak, fordi du netop har købt en af vores pakker. I den her video vil jeg vise dig, hvordan du downloader alle dine digitale produkter fra vores hjemmeside. Det første, der sker efter du har foretaget et køb på styrketræningsprogram.dk, det er, at du modtager en mail i din inbox, der siger noget lignende sådan her ud. I den her mail vil der stå lidt om, hvad du lige har købt, og så vil der være et link til stedet, hvor du kan downloade den her pakke eller program, som du lige har købt. En hurtig note til det er, at de fleste af vores pakker de er gemt i såkaldte zip-filer, som jeg tror 90% af alle computere kan åbne direkte. Hvis ikke din computer kan åbne det her, jamen, så kan du gøre to ting af følgende. For det første kan du gå til den her URL, der hedder winzip.com, hvor du kan downloade et gratis program, der kan åbne den her type filer. Det gør du bare ved at klikke på Download Trial, og det er ganske gratis. Hvis du er på en Mac, jamen så kan du også gå til Mac Store, hvor du kan gå ind og vælge det her, der hedder The Unachiever, som er et gratis program, der også hjælper dig med at åbne de såkaldte zip-filer. Og det er som sagt også ganske gratis. Der findes også et alternativ til at klikke på den her mail, fordi hvis du for eksempel har mistet din mail, eller den lige er blevet væk, jamen så kan du scrolle ned til bunden her af vores forside og klikke på Min konto. Herefter vil du have mulighed for at logge ind og downloade dit program igen og igen. Okay, efter du har logget ind, så bliver du taget til den her side, hvor du har mulighed for at downloade alle de produkter, som du har købt fra vores hjemmeside. Det du gør, det er, at du går ind under tilgængelige downloads og klikker bare på den pakke, som du har lyst til at downloade igen og igen. Du kan gøre det her lige så mange gange du vil, og du kan gøre det på alle de computere, du har lyst til. Bare husk, at det selvfølgelig er tale om personlige kopier, hvorfor det kun er dig selv, der må anvende de her pakker. Lige en hurtig note, fordi du kan ikke overføre de her pakker direkte til din iPhone, da iPhone ikke understøtter de her zip-formater, og det samme gælder Android. Derfor så bliver du nødt til, i det tilfælde, at du gerne vil have det over på din smartphone, lige at åbne filen først, og så tage indholdet og trække over på din Android eller iPhone. Så det er altså fuldt muligt at få både programmer, øvelsesbog og så videre over på din smartphone. Du skal bare lige åbne det først på din PC eller på din Mac. Før vi slutter den her guide af, så kunne jeg godt tænke mig lige at henlede opmærksomheden på det, vi kalder vores udvidelser på vores hjemmeside. Her kan du finde en række udvidelser, vi har lavet til vores store grundpakke, altså vores træningsprogram, som kan hjælpe dig med at nå dine mål. For det første så kan du finde en kostplan her, som er målrettet styrketræning og som indeholder 40 proteinrige opskrifter. Du kan også finde vores helt nye 6 måneders cardio-program, der viser dig, hvordan du taber dig uden at miste muskelmasse, som ellers er sådan et generelt stort problem, når nu man snakker cardio-træning versus styrketræning. Du kan også finde vores sixpack og core-udvidelse, der hjælper dig med sådan at sætte fokus på sixpack og på din core-muskulatur. Og sidst men ikke mindst, så har vi også vores relativt nye hjemmetræningsprogram på bodyweight.dk, hvor du kan få faktisk hele 3 hjemmetræningsprogrammer, som du kan lave derhjemme, eller hvorinde du har lyst til det. Ja, det var alt herfra. Jeg håber, at du bliver super tilfreds med dit program, og vi tages ved. Hej.